Det her, det er den nye ultimative jern, Rubbersobi har udviklet. Og den fungerer ligesom en høvl, det vil sige, at herude kan man stille, hvor meget den skal tage i skær. Det er sådan en lille rund skær. Og når den bliver sløv, så kan man lige løsne og så dreje den lidt. Man kan egentlig dreje den 3 gange, og før man skal slive den igen. Og så har den sådan lidt en rattlesnake hoved, altså man kan jo stille den her hoved til, man kan komme ind i alle steder i krukker og vaser, og den kan også bruges udvendigt. Jeg prøver lige at vise jer, hvor god den egentlig er til at dreje både i vådt og tørt træ. Og det her, det er sådan halvvådt træ, vi drejer i. Og så kan jeg skyde den ud ind i skæftet her ved at løsne, så kan jeg rykke den ud ind. Den her medium, den kan tage 45 cm i dybde. Og vi ser, at vi får noget stille og roligt. Og de kører begge veje, de er lige mod venstre og højre, hvis man har lyst til. De kører som smør. Så tager jeg lige på siden her. Og den er der ukorrekt, den her. Det vil sige, at den er engang rund endnu. Så for at gøre den rund, så kan vi bare tage lidt stille. Det her, det kan alle sammen komme ud af. Det er virkelig dejligt ud. Så kan sådan dreje det sig over en arm, og så kan jeg sådan noget til døren. Nu har jeg en lap i den ene hånd, og så pulse. Så kan jeg dreje med en hånd, om det skal være. Og så kører vi ind og laver den salatskål her. Man kunne godt lave krukker og vaser med lille hul, men nu laver jeg den store hul her, bare for at vise. Den her er jo stadigvæk ukorrent, det siger den ikke engang rundt endnu. Så vi prøver lige at begynde at udhule. Vi kører som sagt begge veje, venstre og højre, det er lige meget, vi kører. Og hvis den så tager for meget, jamen så løsner man lige her, og så justerer man. Og hvis den tager for lidt, det er jo super nemt at dreje med. Og så sætter man kun her en arm. Når man så har fået en hel masse væk og skal til det sidste i en krukke og vase og sådan noget, så kan man lige stille, så den tager ekstra fint. Og lige komme i den samme tykkelse. Og så har vi den sidste finish til at sætte på. Det kan skiftes ud her. Kan se. Lige med forstykket, så har vi sådan en lille platte, man lige kan gøre det hele, så det får den jævn overflade indvendigt og også udvendigt. Det var bare lige for at vise, at det er sådan en halvfugtig træ. Jamen det kan alle sammen dreje i, men det er utrolig nemt at dreje i med det her. Og så kan jeg lige vise, når vi drejer i noget tørt træ også. Det her, det er tørt ahorn, sådan en lille smule anløb af rød svamp. Og det skal faktisk være meget skarp for at kan dreje ordentligt sådan noget. Og skal jeg lige prøve at vise, fordi den er helt rund, den slår lidt her. Så prøver jeg lige at vise jer. Når man så kigger her, så er det faktisk ganske flot, fordi sådan er halvrødden, halvpoløs, der skal meget skarp jern til at dreje i.
og det er en stykke tid siden, jeg har slevet den her. Den her, det er så den lille, den kan kun nå 25 cm ned i dybde. Den anden kunne nå 45 cm ned.